Det vil nok være lidt nedad. Hvad er det, jeg bare tager en, og så er det lige... Jeg har ikke rigtig tid igen. Og lige ved det være, så hvis den sidste, hvad du skulle spurgte din mål på, kan the Coco Man. Du ser ikke særlig glad ud. Nej, det har lidt ubehageligt nu. Lidt ubehageligt. Kan du lige gøre sådan her sammen? Og så ser lidt træls ud. Så skal du se lidt 3 minutter tilbage. 1,5 minutter? 3 minutter. 3 minutter, præcis. To og et halvt. Ej, det skal være provokerende, når vi filmer. Hvor langt er du hen? Er det tvillinger eller noget af det stil? Det er otlinger. Har ikke brugt til den der optimum morgen? Mamme. Det er en elefant nu. Det er lige sådan. Jeg kan fortælle dig, at din mave er næsten større end din brystkasse. Ja, jeg kan se min mave. Ja. Det er sådan, du kan stille lidt øl om på den. Halvandet minut. Hvad siger du? Halvandet minut. Halvandet minut? Ja. Minut og 40 sekunder. 4, 3. Kom så. Bare et minut tilbage. Ja, der er om 10 sekunder. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så er det den sidste. Hvad er forskellen mellem de tre konkurrenter, du har været til nu? Det er væske, der er blevet... Jeg synes, det sidder mere ved halsen burger, end jeg gør. Okay. Men burgeren, var den så meget hård? Ja, jeg var. Det var bolden, der var værst. Det var bolden, der var værst, ja. Den var også stor, ja. Præcis. Det var en speciel lader til den. Ja. Ja. Hvad så, drenge, synes jeg, det er fedt at se ham, der drikker kokker? Han er The Chili Master. Nu er han også The Coffee Master. Ja, han kvarterer. Ja, han kvarterer. Og nu er han nødt til at blive Burger Master. Det kan ikke være, at han snakker om mad. Jo, det kan det også. Det er med, at hænger bilen af. Skal vi lige have at drikke 8 kokkjord? Nej, det skal jeg godt nok ikke. Det skal jeg gøre med kokkjord. 2 kokkjord og så 2 cola oven i hinanden. Jeg kunne ikke engang drikke 2. Så kan man ikke, eller så kan man.
Så brækker jeg mig også, sådan der.